Tak. I år der runder vi jo et skarpt, men glædeligt hjørne. 100-året for kvinders valgret. Og vores fælles sejre, de står heldigvis på stribe. Barsel til kvinder, en kvindelig statsminister, som jo her i dag har holdt ministerfrokost for de kvindelige minister gennem tiden, der var hele 42. Forbedringer af kvinders forhold på arbejdsmarkedet, opgør med fordummende og stereotype opfattelser af, hvad mænd og kvinder kan og vil. Der er meget at fejre og smile over på en dag som i dag. Men vi har stadigvæk udfordringer og et godt stykke vej på vores fælles rute mod mere ligestilling. Vi står faktisk lige nu med et meget konkret problem. Tilsyneladende har vi en ligestillingsminister, der mener, at kampen for ligestilling er stendød. Regeringen siger ellers noget andet ved festlige lejligheder. Der siger de, at ligestillingen er en del af deres DNA. Men vi kan igen og igen konstatere, at der efterhånden hverken er celler, væv eller kromosomer tilbage. Bevares. Der er små projekter i gang. Mange af dem er gode. Men hvordan kan det være, at der ikke er et eneste forslag på ligestillingsområdet i 2010 med en centrum-venstre-regering? Ikke det eneste. Hvordan kan det være, at alle de store mærkesager, som stod i regeringsgrundlaget, er blevet taget ud af programmet et efter et? Hvad blev der af den øremærkede barsel? Hvorfor kæmpede SF alene for det i regeringen? Og hvordan kan det være, at vi nu er kommet til, at SF er det eneste parti i Folketinget, der går ind for et forbud mod sexkøb? Det er altså køb af andre mennesker. Selvfølgelig skal vi forbyde det. Hvad blev der af ambitionerne? På et samråd for nylig i Folketingets ligestillingsudvalg sagde ligestillingsminister Manu Sareen, at han næsten indrømmede, at han havde kastet håndklædet i ringen. For hvad sagde han? Han sagde, lad os minde hinanden om, at vi nåede rigtig langt i Danmark. Hele verden kigger mod Norden og Danmark, når det gælder ligestilling. Det er som om målet er nået, og som om der kun er brug for små justeringer. Ikke markant politik eller lovgivning, der kan føre til forbedringer. Tænk bare, hvis man drev trafikpolitik eller økonomisk politik på den måde, så vil toget der aldrig komme til tiden, og vi vil ikke få skabt nye arbejdspladser. Det er simpelthen både for slapt og for uambitiøst. Jeg mener, det er på tide at ryste den ligestillingssårepude, som ministeren og desværre også store dele af regeringen og Folketinget åbenbart hviler på. I år er det 100 år siden kvinder fik stemmeret. Ligestillingen har taget et kvantespring siden. Ingen tvivl om det. Men målet om ligestilling er langt fra nået. Selvom et helt århundrede er gået, siden vi fik stemmeret. Samtidig så lurer højrefløjen i det her valgår. De lurer i kulissen og håber, de skal få overbragt regeringsnøglerne. Og tænk efter, hvad betyder Venstres nulvækst, udgiftsstop, eller hvad de nu kalder det i øjeblikket? Det betyder, at kvinders forhold bliver forringet. Vi har regnet på det, og vi kan se, at 19.000 kvinder skal fyres i den offentlige sektor, hvis Løkke får magt, som han har agt. Og så ved vi, hvem der igen skal løbe hurtigere. Hvem der igen får sværere ved at få familie og arbejdslivet til at hænge sammen. For der skal ikke være tvivl om, at hvis der mangler hænder til velfærd i Danmark, så er det kvinderne, der henter børnene og passer på de ældre. Det er at skrue ligestillingsdagsordenen den forkerte vej. Så er vi nødt til at handle nu, mens tid er. Vi skal vise, at venstrefløjen faktisk kan rykke på ligestilling. Når nu ministeren åbenbart ikke selv ved, hvor han skal begynde, så lad mig bruge anledningen her i dag til at minde ham om 2 kampe, der er så vigtige, at de burde vække ham på hans tornerosesøvn. I dag tager moren langt det meste barsel. Det betyder en skævhed i forhold til karriere og pension. Det betyder, at kvinder fortsætter med at løfte de fleste opgaver i hjemmet. Vi bliver nødt til at give fædrene bedre mulighed for at komme på banen.
men mest af alt for børnenes skyld. Derfor lytter vi i SF til fagbevægelsen og holder fast i vores ønske om at øremærke en del af barslen til faren. Og vi bliver ved med at holde resten af partierne i Centrum Venstre fast på det. Det var helt uforståeligt, at vi i Danmark i 2015 ikke for længst har øremærket barslen. Hvordan kan vi lade vores nordiske søsterlande løbe med den idé? Kom nu ind i kampen, Danmark. Vi skriver jo netop 2015, og med 100-året for kvinders stemmeret, så burde det også være en selvfølge, at vi lige løn udløser samme betaling uanset køn. Men sådan er det jo ikke. Der er 17% lønforskel mellem kvinder og mænd, der udfører det samme arbejde. Vi får altså lavere løn end vores mandlige kollegaer, selvom de gør præcis det samme som vores kvinder. Det er simpelthen ikke fair. Jeg ville personligt aldrig finde mig i at være dårligere lønnet end Christian Thulesen Dahl eller Morten Østergaard. Og kvinder i resten af samfundet, de skal da heller ikke finde sig i det. Laver man det samme arbejde, skal man have samme løn. Vi skal have fjernet den forskel på 17%, og det kan kun gå for langsomt. Selvfølgelig kan hele ligestillingskampen ikke reduceres til barsel og ligeløn. Der er mange andre emner. Kampen mod købesex. Kampen mod sugar dating, hvor unge piger sælger deres krop for penge eller produkter. Kampen mod forskruede kropsidealer i modeblade. Mod sexistiske reklamer, hvor kvinder fratager deres rettigheder. Hvad kvinder kan og må. Mod kønskonservative miljøer, hvor kvinder fratages deres rettigheder og holdes hjemme. Ja, der er nok at tage fat på. Men lad os starte med at få den øremærkede barsel tilbage på sporet og sørge for, at det offentlige går forrest, når det kommer til at sikre lige løn for lige arbejde. Og lad os komme i gang nu. Jeg er glad for, at vi er så mange her i dag. Fordi vi skal jo huske på, at Lars Løkke og company, de har en plan om at skære i antallet af offentlige ansatte. 19.000 kvinder kommer til at miste deres job i den offentlige sektor. Og vi kvinder ved godt, hvad det betyder. Det betyder nemlig, at der skal løbes hurtigere på plejehjem og sygehuse. Og det er et skridt i den helt forkerte retning, hvis vi skal sikre reel ligestilling i Danmark. Så det handler om at handle, og vi skal handle nu, før det bliver for sent. Tak for ordet, og fortsat god kampdag. Skide godt.